Vi er i gang med et stort guldprojekt ude på Amager. På 4.278 kvadratmeter i en PU-belæg. Jeg synes, Colomix-rørværket er et rigtig fint værktøj til vores branche. Jeg synes, at den fungerer rigtig fint i forbindelse med, at den har en rigtig god længde ned til spandene. Vi står ikke og føler, at vi bøjer os forover. Jeg synes, at den ryster meget lidt, så når vi står i længere tid og blander 100 spande, så ryster det ikke skuldrene løse. Jeg synes, deres kliksystem på rørværket er rigtig fint, fordi man nemt kan skifte. Hvis vi har en opgave, hvor vi blander et produkt, og en anden opgave, hvor vi blander et andet produkt, så kan vi nemt og hurtigt skifte rørværket til at kunne løse begge opgaver.